der har været god sparring med de andre kursister, og der har været en fantastisk lærer. Jeg er produktionsleder hos Osvald Jensen, som producerer tandhjul. Jeg tager lederuddannelsen for at blive en stærkere og bedre leder. Jeg har fået en masse gode værktøjer at tage med hjem i virksomheden og kan afprøve på mine medarbejdere, og det har været med stor succes. Jeg har været selvstændig nu i 14 år, men jeg har faktisk ikke nogen uddannelse bagved. Og så var det jo meget rart med alt det ledelse, man har rundt og laver til dagligt, at det er det rigtige, man gør over for sine ansatte. Og så meget rart at få sat lidt værktøjer bagved, som man ligesom kan bruge til dagligt. Det er en god mulighed for mig for at komme videre i min karriere. Også fordi, at man får lidt teori, samtidig som man har erfaring, så det er en god pakke sammen. Jeg synes faktisk, at uddannelsen har været bedre, sjovere og mere lærerig, end hvad jeg forventer mig. Og jeg synes også, det er en hyggelig måde at lade andre ledere kende og få andres erfaring ind i det også. Jeg kunne sagtens anbefale det her kursus, fordi det er relevant for folk, der sidder som mellemledere, som selvstændige. Mange af dem har jo ikke en uddannelse, så vil det være meget rart at få lidt flere værktøjer omkring ledelse og ledelsesstil.